Hej, jeg hedder Carsten og er fra Fredericia Triathlon Team. I den her lille video der vil jeg gerne fortælle dig, hvad det er, du kan få ud af at være medlem af Fredericia Triathlon Team. Klubben har morgensvømning i Fredericia Idrætscenter mandag til fredag, og så har vi onsdag og fredag aften, og vi har søndag med instruktør. I sommerhalvåret svømmer vi ofte i Lillebælt eller de lokale liggende søer. I vintermånederne spænder vi indendørs i Fredericia Idrætscenter tirsdag og torsdag aften. Torsdag cykler vi også ude, men det kræver gode handsker og tykke sokker, da det godt kan blive lidt koldt i vinterhalvåret. Løbetræning har vi mandag og onsdag. Mandag er det, vi kalder social run. Det er som regel omkring 10 km løb rundt om byen, fordelt i forskellige tempogrupper, så alle kan være med. Om onsdagen er det intervalløb. I vinterhalvåret har vi i samarbejde med Fredericia Idrætscenter cirkeltræning hver tirsdag aften. Her må man gerne blive lidt øm i kroppen bagefter. Udover at du som medlem kan gøre brug af alle vores fællestræninger, kan du også bruge vores styrketræningsmotionsrum. Her er en lille video, hvor Johnny viser, hvad vi har af muligheder. Det her, det er så vores lille træningsrum, styrketræningsrum med inklusive stepper og så diverse vægte. Lidt for enhver smag. Udover vores egen motionsrum, så har vi faktisk muligheden for at bruge motionsrummet i samarbejde med Fredericia Idrætscenter. Se bare med her. Som medlemmer af Fredericia Triathlon Team har vi så også adgang til fine faciliteter med til styrke. Et store motionsrum hos FI, hvor vi kan lave alverdens øvelser. Udover fælles træningerne, så er vi en social klub, der arrangerer fælles morgenmad, fælles spisninger, og omkring jul, der har vi julebanko, vi har nytårsafslutning osv. Så rigtig mange fælles og sociale aktiviteter hen over året. Se her et par eksempler. Men hvad koster alt det her? Hold fast. Det koster 1.575 kroner årligt. Ja, du hørte det rigtigt. 1.575. Den dækker dig under et seniorabonnement. Men deri, der er dine børn og hjemmeboende børn og sammenbragte børn under 18 år også inkluderet. Så hop allerede i dag ind på fredericia-triathlonteam.dk for at se, hvordan du kan blive medlem.